Randers Kunstmuseums særudstilling er med den danske samtidskunstner Ulrik Møller. Udstillingens titel, The Moon, Kids, Birds and Aeroplanes, tager udgangspunkt i et af Ulrik Møllers allernyeste videoværker, som for første gang vises i en museumssammenhæng. Ulrik Møllers motiver kredser om landskabet og havet, byen og mekaniske konstruktioner som færgen og flyet. De meget smukke og seværdige værker rummer også dybere lag som tomhed og sitrende stilhed. Ulrik Møller trækker teknisk og kompositorisk på flere af kunstens store mestre, såsom P.S. Krøyer, Wilhelm Hammershøi og Ella Ring. Både Hammershøi og Ella Ring er repræsenteret i museets Vestesamling.